Jeg tog lederuddannelsen, fordi at jeg gerne ville have en bredere og dybere forståelse af ledelse, hvilke mekanismer, som var gode at anvende, når jeg var i forskellige situationer. Jeg har altid læst rigtig, rigtig meget. Jeg elsker selvudvikling. Men jeg har ikke haft fornøjelsen af at gå dybere i form af en uddannelse og udvikle mit lederskab. Så det er årsagen til, at jeg synes, det var rigtig, rigtig spændende at komme ind hos Prosum og komme i dybden med mit lederskab. Jeg har haft fornøjelsen af at tage nogle andre uddannelser også omkring lederskab, og jeg må sige, at I har noget af en tur foran jer, for både Søren og Anders er rigtig, rigtig gode til at holde fokus på det, vi er her for, nemlig at udvikle jeres eget personlige lederskab. Og det gør sig både i, at de har en kæmpe erfaring omkring erhvervslivet, og så har de også en ret stor erfaring omkring selve praktikken i lederskabet. Jeg har lært rigtig meget om kommunikation. Jeg har lært rigtig meget om konflikthåndtering, om præsentation, personlighedstyper, hvordan jeg tager styring i en større forsamling. Så er der noget med at etablere selvledelse hos ens medarbejdere, og så være bevidst om de valg, som I træffer, når I skal for alvor i gang med at lede, hvor man jo, når man har taget sådan en uddannelse, er bevidst om de ting, man foretager sig. Så hvis jeg skal give jer et råd, så skal det være, at man nyder, at man har fået muligheden for at blive undervist af Søren og Anders, og så bruger den tid, der skal til for at komme i dybden med sit eget lederskab, for man får faktisk en kæmpe personlig udvikling med sig, og man får en værktøjskasse, som bliver større og større for hver dag, der går, fordi man kan gå hjem, man kan prøve nogle ting af, man kan komme tilbage til uddannelsen, og man kan få en dialog både med Søren og med Anders og med andre virksomheders ejere og drøfte både gode og dårlige ting, hvor man har klaret sig, hvor man har haft succes. Og der er ikke en eneste derinde, der er, hvor Søren og Anders ikke kan skrue op for knapperne, så I kan alle sammen få noget med. Det kan jeg love jer. De ved, hvad de snakker om.